Hej lige Filippa, og velkommen til en ny omgang Mega Rolls på min anden account. Vi gik 7-13, vi fik 4 fyrmæssige træk, så vi får altså 12-52 plus. Det var meget godt. Plus, mange K fik vi. Men der det holdet, vi fik lavet DCI Moment, ikke så godt hold. Masser af sølvstjerner, og så fik vi lige brugt DS også. Vi indsendte Prime Smile i den, eller Prime Moment Smile. Så skal lige se, hvor mange coins vi fik. Det kunne kun være 15k. Kan vi lige kigge på, hvad vi får i vores... Kan vi ikke kigge på det nu, efter vi har... Jo, nej, det er kval, det her. Altså, det kan vi ikke. Nu har vi en løsning op. Lad os se, om vi kan få et playpick. Jeg vil gerne lave Finja, eller et eller andet godt. Kan vi få noget sindssygt? Hvad er det flere fik? Det er kun 12, ikke? For en aftale, han linker ikke. Måske til SPC. For fejl, han væk. Og kan også være safe-shifter. Jeg håber, jeg kan få linke ham ind på en eller anden måde. Så enten safe-shifter eller 12. Kan I få en safe-shifter til? Safe-shifter! Ja, og så er det kun 12. Så kun 5 sekunder, så tager vi Moreno til SPC. Altså, vi fik en 52, max 92. Altså, jeg har kun ramt med fik touch, men ja, lad os se. Der er masser af forskellige businesskort ude. Kan vi få noget i 50k og 100k pakken? Jeg er nok tvunget til at bruge ham i SPC'en, og der synes jeg også. Håber jeg kan linke ham op, så ja. For os er en OR i den første ting, hvor vi gemmer dem til. Kan du play back 2 plus? Så vi gemmer dem alle sammen. Og jeg synes, hvis han er godkendt, ham kan vi godt få ind. Vi skal bare have en... Nå, vi har jo... McLeod. På hver banken kan vi bare bruge ham for... Jeg får mig godt guld. Det er Kroos. Nej, det er Hummels. Også fordi, at vi har jo... det siger, at han giver jo link for han icon. Kan jeg lægge noget bagved? Okay, ja. Tørt. Masser af sjældne spillere, vi kan bruge til... 2x plus opgraderingen. Ja. Yeah. Og Arnautovic, han bruger nok på at få en beholder på en anden måde. Men der, hvad der er kommet ud? Der er kommet Rafinha, der er stadig de der 2 plus ud. Så er der fuldstændig spillervalg, det gider vi ikke lave. Vi laver nok bare det, vi kan af dem her. Vi skal bruge 6 sjældne, og vi har en del sjældne. Så vi kan nok godt lave et par playback. Jeg tror nok, beholder Moreno sådan noget til foder. Så vi har jo 10 sjældne, så vi kan downgrade. Nu ved jeg ikke, hvor mange non-vær vi har. Fordi vi har jo en del sjældne spillere. Vi har jo, prøv at se, hvor mange vi har. Vi har jo 2, 4, 6, 10. Prøv at se, vi har alle af dem her. Okay, det er faktisk ikke så mange igen. Mange non-vær har vi. Vi har ikke flere non-vær. Okay, vi er nødt til at bruge det her. Nok ikke lige Hummels, men ja. Og heller ikke lige... Ellers så kan vi bruge resten. Nå. Vi har ikke nogen andre mere. Så bruger vi bare det her. Kan vi få noget fedt? 2 fedt plus. Please. God flere. Okay, vi får en 12-95. Og så er det wave. Vi fik en 12-95. Ham bruger vi simpelthen bare til PC, så laver vi bare så meget vi kan. Fordi at hvis vi får fodret tilbage, så kan vi bruge dem til PC. Vincent er bare ikke de her to. Resten kan vi godt lade sådan, fordi han kræver intet kemi. Okay, kan vi lige få en mere? Fing 95 over 12. Kan vi få en til? Måske en til? Blå flere? Okay, så gik det sådan ned, så fik vi så 83. Den dish.
Okay, lad os se, hvad vi kan lave her. Vi bruger ham herude. Så vil de herude, de er højrated her. Det bliver så den sidste, vi laver, uanset hvad. Så bliver det hummus, vi skal lade os, så bruger vi en 3-bit her. Så har vi de her to bit ude, fordi 3-bit kan man bedre bruge i til SPC's. Så prøver vi om vi kan lave SPC'er bagefter. Vi skal bare kemi. Få her. Fik en 55 hos den sådan her. Det er jeg ikke lige regnet med. Men kan vi få noget fedt i den aller sidste? 82 plus. Please. En speciel flare. Okay, få en 85 kugle. Det er okay. Nu har vi så lidt ikke meget fod, vi har, men... Kan vi lave en... Kan vi lave en af de der foodies ting? Jeg gerne se, om vi kan lave en foodies pleb. Det kræver, jeg ved ikke, hvor meget det kræver. Det er jo et pleb, ikke? Men det kræver det, at spillervalg vil kræve det. Det kræver et 5-8 hold, det burde godt kunne lave. Burde godt kunne lave. Hvis vi sådan har det her. Anders vil jeg gerne prøve at få linket op på den måde. Så vi bruger Moreno. Fik også 155, som jeg måske også gerne flytte ind. På en eller anden måde, fordi så får vi og så Moreno også. Det bliver til sidst for den her video her. Så tror jeg godt, at vi kan presse den op på en del. 80. Vi skal også have kemi jo. Okay, vi kan downgrade en. Jeg ved ikke, om vi kan downgrade. Jeg skal lige have noget kemi. Okay, vi kan downgrade sådan der. Hernandez. Plus 4 mangler en kemi. Og det kan vi selvfølgelig ikke få med det der. Med sådan der. Jo, bum. Bruger vi det her på sådan en fuldtid spiller, vi får nok ikke noget godt, men vi bruger bare vores fod, hvor det er. Bliv noget italiensk, fordi nu har vi fået ham der. Det forhold 2, bliver skamet. Kom så. Ej, okay. Får noget kro. Men jeg har jo både det sige. Hvem har jeg mere? Huk så udelukket. Roy Keane. 5-4, han er bedre end det angreb, vi har. Lacroix. Jeg kan ikke lige komme op. Men vi tager Roy Keane 92, det er faktisk okay. Foot Cancer Hero. Det var Wolf. Har 18.000, så kan vi købe en italiensk midtbane. Og så kan vi spille mere, og så kan vi køre... så kan vi køre ham med lav kemi. Det tænker jeg gør. Så er der ikke lav på lav kemi, så kører vi ham på... For ham den anden ritter, han får alligevel fuld kemi. Det var faktisk en godkendt reward. Så køber de sig i. Derover. Så får vi stadig fuld kemi på tingene her. Narsvist op til 7 kort. 7 kemi, det er fint. Jeg skal bare have en intens keeper. Spiller det. Og vi har ikke så meget fuld. Hvad har vi? Okay, vi har en. Vi har to sjældne tilbage, tror jeg. Ja, vi kan ikke lave mere. Det var det for den her video. Like og subscribe. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.